Jeg skal bare have mine penge. Jeg skal ikke falde nogen bestemmelse. Jeg skal bruge mine penge. Jamen hold nu op med det der. Det kan da ikke være så svært. Vel? Jeg kan slet ikke forstå, at det kan være så svært. Du har fået et brev. Den der aktivering, den er du ikke mødt til. Og hvis du gerne vil have dine penge, så skal du altså møde op til aktiveringen. Systemet er sådan, at... Dig og dit system, vil du være din paveskranke? Du kan bare give mig de penge, eller så får du meget, meget store problemer. Ja, nu skal du ikke sidde og kalde mig alt muligt, vel? Jeg siger bare... Hold nu op med det der, og så bare kom med de skide penge, altså! Men prøv nu at høre, hvad jeg siger til dig. Hvis ikke du møder op til din aktivering, så kan du... Jeg er her nu! Jeg er her nu! Er det her en aktivering? Jeg er her nu! Det her er ikke en aktivering! Jeg skal have mine penge! Nej. Jeg skal bruge mine penge nu, for fanden! Så stopper vi! Lige med det samme! Du skal overhovedet ikke begynde at gå, når jeg snakker til dig, du!